Noget af det, som jeg har fået ud af at få diagnostik, det er simpelthen at kigge tilbage på nogle gamle episoder i mit liv, som faktisk har haft en stor indvirkning på, hvordan jeg har opført mig i nutiden her i dag. Og ved så at få diagnostik, jamen så har jeg jo været i stand til at kigge tilbage på nogle episoder i mit liv, hvor der er sket noget, som har haft stor indflydelse på i dag, og så simpelthen forstå dem meget bedre og egentlig blive fri for de påvirkninger, som sådan nogle tidligere hændelser de kan gøre på den måde, jeg opfører mig på i dag. Så på den måde så bliver jeg simpelthen en friere person og en gladere person, som er mere fri i alting. Jeg er kitesurfer, og så var jeg oppe på en strand i Nordjylland og lege med en drage, og på et tidspunkt så vågner jeg så, fordi jeg har været slået mig selv bevidstløs, fordi jeg har været ude for en ulykke, og jeg kan faktisk ikke huske en disse af, hvad der er sket. Men ved så at få diagnostik auditering, jamen så har jeg faktisk været i stand til at gå tilbage til den hændelse, eller episode her, og faktisk genkalde præcis, hvad det var, der skete op til og under og efter bevidstløsheden. Og faktisk genkalde hele historien. Og det er faktisk ret vildt at kunne det. Nu er jeg jo ikke i tvivl, og det vil sige, når alle de der spørgsmål lige pludselig får et svar, jamen, så flyder de jo ligesom væk, og så er der jo ikke nogen påvirkning af dem mere, fordi nu har jeg jo afklaring på, hvad det er, så nu er der jo ikke nogen tvivl. Så i den session, jamen, så lige pludselig så kommer der jo ting frem om noget og nogle detaljer, og ting, jeg har oplevet, ting, der lige pludselig popper op, som lige pludselig giver mening for den historie, og giver en hel masse flere detaljer. Og det er jo vildt fedt at prøve at opleve det, at man faktisk kan komme til at opleve det der igen og mærke det på sig selv. Det er faktisk vildt fascinerende at prøve. Og så sker det faktisk det bagefter, når de der hændelser bliver fremkaldt, jamen så lige pludselig, så er det ligesom om, så de fordamper på en eller anden måde, så de faktisk ikke sådan, hvad skal man sige, påvirker mig mere. Der er ikke nogen tvivl, det er bare sådan, nej, det var bare det. Done. Over and out. Altså, så det er fedt. Og hver gang, jamen, så kommer den der følelse af, at man faktisk bliver sådan, den der tvivlen, der ligesom forsvinder. Men det gør faktisk, at jeg oplever mig meget mere let og meget mere fri og faktisk glad på en helt anden måde. Det føles bare meget anderledes bagefter, og man er i super godt humør, har det virkelig godt, og er faktisk rigtig glad. Og det er sådan lidt svært at beskrive, hvad det egentlig er, der lige sker, men i og med at besøge de der hændelser, og tingene så ligesom forsvinder ud, jamen, så sker der bare noget, man bare sådan har det meget bedre.